Altså YouTube! Det her, bare en fed video, vi laver det her. Jackass med børn og... Hvad fanden er det, vi kan på røven? Nej, vi kan. Hvor fanden er den? Nå, min pæk, mand. Jack, bang! Stod, man kan ikke se dig. Nu kan man godt se dig. YouTube, det er bare for fedt det her. Vi gør det også originalt!